God aften og velkommen til en omgang gættelej. Vi skal igen til hitteriet i, hvad der er ret og hvad der er vrang. Forløbet har jeg fire rigtige på kuponen, og det er vores utrættelige spørger, Poul Trier Petersen, Cleo, Birgit Meister og Henrik H. Lund. Velkommen igen. Og så ser jeg ikke nogen grund til at tøve et sekund længere. Her sidder allerede tre silhuetter, der kræver al opmærksomhed. Og lad os prøve, om vi kan hæve lidt af mysteriet med spørgsmålet. Hvad er deres navn? Peter Overgaard. Mit navn er Peter Overgaard. Mit navn er Peter Overgaard. Peter Overgaard, velkommen i blandt os. Jeg vil læse et lille uddrag af deres memoarer. For en landmand gælder det om at behandle jorden på den bedst mulige måde. Pløjningen er en uhyre vigtig fase. Med den bekæmper man ukrudtet og forbereder jorden til forårsarbejdet. Jeg holder meget af arbejdet med ploven, og jeg sætter en ære i at fure rigtigt op og lave en lige afslutningsfure. Det medførte, at jeg i 1971 blev udset til at repræsentere Danmark ved de internationale pløjemesterskaber. 25 nationer deltog, men det var Danmark, der løb af med sejren, og i det følgende år havde jeg den gyldne plov stående i min stue som symbol på, at jeg var verdensmester i pløjning, underskrevet Peter Overgaard. Hvad siger I så? En ægte plovmand. Den ser man ikke så tit. Ja, der er ikke plovmænd på vores 500 kroner selv mere, men vi kalder det vist nok stadigvæk en plovmand. Jeg ser allerede dybe fure i jeres ansigter. Ja. Men værsgo at pløje jer igennem det, Poul, du lægger for. Ja, I må jo kun lidt historie om pløjning også. Hvad er en juleplov? En juleplov, det er en, som du selv siger, en gammel plov, som er behængt med nogle jul. Vi springer lidt videre. Hvornår opfandt man svingploven? Det kan jeg ikke svare på. Det må være før. Hvad er forskellen på juleploven og svingploven, Træ? Ja, en juleplov, den har jo to støttehjul, så den vælter man ikke med, når man... Og en svingplov har et sving, måske? Nej, den har ingen hjul. Den har ingen hjul. Ja, vi skal spørge to. Hvad har vi af plovfabrikker i Danmark egentlig? Ja, der er en, det her fra Aude, og ja, det er sådan set den eneste rigtige plovfabrik, vi har i Danmark nu. Ja, vel. Tre, hvor meget er en tønde hardkorn? Jeg er ikke så gammel, jeg kan huske, hvad en tønde hardkorn er. Nå, det er du ikke. Er et gammel nok til at sige, hvad... Nej. Tak, Poul. Jeg har ikke tid nok i hvert fald. Det er også, du ikke hurtigt nok. Ja, jeg synes egentlig, det er pudsigt, når Tre han siger, at han ikke er så gammel, så han kan huske, hvad hardkorn er. Jeg er da heller ikke så gammel. Jeg ved da godt, jorden er rund.